Den grønne rute, den går både til højre og til venstre, og jeg vil anbefale jer at tage den til højre, og så gå ned ad de træbroer, der er der, og så kommer man ned på en platform, hvor der er nogle interessante udstillinger. Og så gå efter lugten, så kommer I til Osten. Okay. Så jeg forlader jer nu, og de er der så efterfølgende, synes jeg, vi er inde på nogle af de gamle gange, så ved I jo, hvor de er, det er oppe bagved. Så rigtig god fornøjelse fortsat. Ja, tak. Tak for det for turen. Det var noget, der brugt tidligere, så det er en familieshow, der kan løbe og lave den præsentation, som jeg nu her har lavet. Jeg kan kunne arbejde og genere farmusikere og gæster, og den slags skyld. Det kan føre frem til nu vil jeg ellers gå rundt og snakke lidt her. Det giver sådan lidt mere dynamisk. Ja, og så min kollega, der er noget, som er lidt. Jeg kunne godt tænke at finde det der ostelag. Der er ost hernede. Det kunne jeg godt tænke at finde. Skal ikke til billeder, gammel mand.